helt klart overvurderet. Old school hiphop er bedre. Når jeg ikke lytter til heavy, så er jeg helt klart mest til Tupac og fransk hiphop fra 90'erne. Så desto ældre, desto bedre. Det eneste, der er overvurderet der, det er registreringsafgiften. Jeg vil sige, det er vurderet korrekt. Vi synes, samfundet synes, fyrværkeri er fedt, og det er det også. Men jeg fyrer næsten aldrig noget af selv, men jeg kan godt lide at kigge på det. Undervurderet. Danmarks suveræn bedste fodboldtræner. Fantastisk fyr. Jeg undervurderede ham også. Jeg troede, da han kom til Midtjylland, tænkte, åh nej, min elskede klub vil begynde at tabe nu. Han kan jo ingenting taktisk. Og jeg må bare sige, at han er den bedste træner i Superligaen. Undervurderet. Altså, Bones er sådan et sted, vi alle sammen ser ned på. Ikke? Det er ligesom Jensens bøfhus, men altså, hvis vi skal være helt ærlige, så smager det jo godt, og det er endda billigt. Sådan. Ja. Godt.